Du lørdag. Jeg har været op siden lidt i syv. Jeg mangler at lave video om to ørkener her. Tænk på, inden jeg går i gang med at læse om flere ørkener. Den er 9:30 nu. Prøv at lave en video om de her to på dansk, men det er ikke sikkert, at jeg kan finde dem. Så jeg vil lige lægge mig til ret. Det er ikke sikkert, at jeg kan finde dem på kortet her. Så jeg kan prøve. Jeg har ikke læst dem igen, fordi jeg ved, at jeg skal læse alt muligt andet. Jeg læser dem kun én gang nu, så derfor så det bedste, jeg laver det samme dag. Det er en ørken, der hedder Lop. Lop, det er så den her, lige træk den hen. Der, jeg skal lige lægge mig til rette. Det er muligvis den, der ligger der. Nej, det er måske den, der ligger deroppe. Jo, det der, men jeg skal lige lægge mig. Jeg kan ikke sidde sådan her. Så får jeg ondt ekstra over det ryggen. Så, altså, det ser jo små, men nogle af de der ørker er kæmpe store. Det er 6, for eksempel det der op. Det er også et eller andet ørken her. Den ser ikke så stor ud, men det er de kæmpe store. Altså, det der, jeg snakker op, det område. Sådan en ørken kan jo have et navn også. Så det kunne være et der som det der. Så må der er en by, der ligger her. Den hedder... Nu er der så mange, jeg kan ikke klikke, fordi der er så mange fly. Urumqi hedder den. Så det er i hvert fald også at gøre, om det er den, det ved jeg ikke, du finder lige af. Lop Desert. Så det er sådan smag, jeg ved ikke hvor det ligger, så den ligger. Korale. Må du se hvor den ligger, den by. Korale ligger deroppe ved en bjergkæde. Bjergkæde med en sø. Turban, jeg ved ikke hvor det ligger hen, der skal tid, jeg kan ikke bruge en time på det. Der ligger en sø der. Den hedder Bosinigin Lake. Nå, den ligger helt den anden sted, op, den ligger den anden sted i Kina. Det er helt andet hjørne der. Det er den der heroppe måske. Det kan også være her. Jeg kan ikke finde det, fordi skærmen er 2 meter væk, eller sådan noget, 1,5 meter væk. Jeg kan ikke læse der, som om vi deroppe i midten af det der hjørne deroppe. Ej, det er så Kyrgyzstan. Nej, vi så mere hernede af, så...
som sagt, jeg kan ikke finde det. Jeg kan ikke finde det, fordi så skal jeg søge på Google, og så jeg kan ikke finde ud af, hvor det er henne. Det er lækkert, for jeg kan ikke finde det der område. Det ligner op i hjørnet der. Men det er jo så Taklamatanørken, der ligger her. Så jeg kan ikke finde ud af, hvor der er henne. Det ligger der tæt på den by der. Bhutan Tarim Basin. Der ligger en sø deroppe også. Også godt med det der. Jeg ved ikke, hvor det er. Jeg kan ikke finde det. Jeg kan ikke sådan lige finde det. Der er en by, der hedder Kola. Som er altså kortet, fordi når jeg klikker der, forsvinder op kortet. Luk det dernede. Så der er over 400 mennesker, der er forsvundet denne ørken her. Den hedder Lop Desert Kurotang. Den ligger der nede omkring her et eller andet sted her. Så jeg kan ikke finde ud af, hvor den ligger henne. Så se, jeg ved ikke om loppen nu, jeg ved ikke hvordan den vender den der. Men jeg ved ikke, om det vender nord, eller hvad den gør. Så op det et eller andet sted her. Op omkring. Ligger den der ørken der. Gik det der lop nu op. Altså, jeg skal bare finde ud af, hvor sådan cirka Lop Nord. Men det ligger så derinde, Lop Nord. Det er Taklamatanørken der. Lop Nord ligger derinde. Lop nu op. Jeg er så nødt til at finde et eller andet sted. Så det kan jeg ikke finde ud af lige nu, fordi der ligger ikke nogen by, der hedder Lop nu op lige der. Der ligger ikke nogen byer herude. Altså, der ligger ikke nogen byer herude, den her ørken her. Så hvor lige det skulle være der.
Altså for mig ser det ud som om det er sådan hen i den ende. Der har vi den der cola. Cola ligger her. Lad os lige prøve, der ligger den der byttede cola. Ligger der. Lad os lige prøve igen. Luk du, og lad os lukke det der. Lop desert. Det er den her byttede cola her. Som ligger deroppe, den har jeg fundet nu. Den ligger der. Cola. Og så øst. Så det må så det her øst af det der. Øst. Så det kan også være. Hvad er det her stykke her? Cola, så lad os lukke den by, vi har fundet byen. Og men det er nok fordi den vender, det der cola by ligger nok den vej derhen, ikke? Og så er der en bjergkæde der. Det er sådan smalt, men det vender bare forkert. Så det lægger Bolsten. Det er den der Bolsten Lake her. Det er den der, så ligger her. Bolsten Lake. Nu kan du se den der. Bolsten Lake, det er den sø. Og så ligger det må være den der ørken her, der men det her stykke ørken her, så bare så lige med det er jo kæmpe, kæmpe område. Og så ligger den der Lop Desert syd for der. Den ørken hedder Lop Desert. Den er også ekstrem svinger, temperaturen svinger helt vildt. Nej, der står, there's no drift, der er ikke noget sand, der er ikke nogen sanddynes. Der er ikke sådan nogle sandklitter, der bevæger sig rundt. Bortset fra sydlig del, det er så nok det der, de mener her. Så den lille ørken her, der hedder Lop Desert. Så ligger Gobi-ørken, ligger på den anden side her. Så det er simpelthen den her, der bor en herude. Bor en kineser. Så det var spændende med et ultralight fly og ligge og flyve over sådan noget ørken her. Men altså, man skal så vide, at det er nok, der er de der, der er nogle klitter her. Sandklitter. Det ligner sandklitter, der bevæger sig lidt, de her sådan nogle der. Men altså, det er jo kæmpe, kæmpe store. Der ligger en by, men de der sandklitter kan også være flere hundrede meter lange.
Jeg mener, det der kan være sådan en kæmpe sandklitter, der er 50 meter høj eller sådan. Så det kunne være spændende, men altså man skal have noget vand med. Og så ligger den der by, som jeg kan huske, den der Kola ligger der. Så man kan jo sagtens flyve, altså problemet er sådan en ultralight fly, man kan altså må ikke lande i sådan en international lufthavn. Det er så ikke alle steder sådan lige, man må lande. Nu synes jeg, nu ligner der altså rimelig mærkelig lufthavn, den her, men nok fordi der blæser så meget sand ind. Nej, det er en lufthavn, jeg tror der er noget galt med så lidt en lufthavn med nogle marker ovenpå. Så jeg tror der er noget galt med Salit. For det der, det er ikke en landingsbane, det er en hovedvej. Så tvivler på, at de lander der. Så jeg tror, jeg kigger et forkert sted. Der er ikke nogen lufthavn der. Nej, det er ikke nogen lufthavn. Ellers er noget galt med der er noget galt med deres satellitfoto, men det kan godt være en landingsbane, den der landingsbane her. Den landingsbane, det går så ud i en vej. Nej, de skulle lande her med sådan nogle store jetfly, det tvivler jeg på. Kola, det ligner mere et lufthavn. Så den ligger herude. Der, den ligger der selvfølgelig lufthavn. Altså du kan ikke lande der med et lille ultralight fly. Det er en stor international lufthavn, der kommer de der kæmpe airliner. Så det er som om den er sådan sløret lidt. Så det er lufthavnen her. Og så ligger den der Lop Desert, ligger derude. Nej, jeg kunne sagtens kan flyve 1000 km over de der ultralight fly. Den der Pipistrel Sinus, jeg godt kan lide, fordi den er en motorsvævfly. Pipistrel Sinus, den her. Lige den her. Jeg kan godt lide den, fordi den er glidetal på 27. Det synes man får motorstop. Man kan også svæve, man kan så, hvis der er termik, så kan man jo sætte motor ned i tomgang. Og så kan man ligge og svæve rundt. Og jeg har glidetal på 27. Og cruising speed 200 km, som er godt. Problemet koster også glidetal 27. Problemet er, at den koster 1 million kroner også.
som der er også andre ultralight lys end det her. Så om det er så den ørken her, det er så